I dag der skal vi hygge os lidt med ladestandere. Mit navn, som I nok ved, det er Chris, og jeg driver det her lille firma, der hedder Ladeløsning. Her laver jeg uvildig rådgivning omkring ladestandere til boligforeninger. Og det har jeg været i gang med i 3 års tid. Og der har været ca. 180 forskellige kunder igennem. Og det er alle former for rådgivning til fælles opladere. Så ikke alt andet end til private. Så det er alle steder, hvor man kan dele som nogle ladere. Hoteller, boligforeninger og virksomheder. Størstedelen af boligforeninger, det er oftest der er problemer. Programmet for i dag er, at nu er vi startet her 17:30. Så de første 50 minutter, der vil jeg tale om ladestandere til fællesbrug. Det vil altså sige ladere, hvor det er, at man skal deles om standerne. Og den del, de 50 minutter er delt op i 2 underdele. Og den første del, det er installation, hvor vi skal tale om strøm, hvor mange ladere man skal bruge, og så skal vi tale om, hvad det koster. Og den anden del, det handler om ladeløsninger, altså de forskellige udbydere, og hvordan I kan finansiere investeringen. Så holder vi en kort pause, og så fra 18:30 til 19, der vil vi tale om ladere til faste pladser. Det vil altså primært være til p-kælder og til carport, altså steder, hvor der er, man har sin egen individuelle plads. Og så bagefter, vi har lokalet her til kl. 20, men nu har jeg sat den fra de sidste 3 kvarter, der vil I få nogle tips til jeres arbejdsproces i bestyrelsen, eller i arbejdsgruppen ude i foreningen. Og så vil vi også have en masse tid til spørgsmål og dialog der. Så der vil også være, I kan sagtens stille spørgsmål undervejs. Det kan godt være, at jeg kommer til at sige, at det tager vi bagefter. I får også tilsendt det her efterfølgende, så I behøver ikke at tage billeder og sådan. Så I får alle plancherne tilsendt efterfølgende. Jeg har sendt, der ligger sådan et papir foran jer, som er en checkliste, og alle, der er online, har også fået den tilsendt. Og det er egentlig bare, jeg mener, der er 8 forskellige trin på. Det er ligesom de ting, man skulle kunne besvare, for at man kan fremsætte et forslag til en generalforsamling. Og det er egentlig faktisk de ting, vi skal tale om i dag, sjovt nok. Så I kan tage det med hjem, eller udfylde det, eller smide det ud, eller gøre hvad I vil. Men det er i hvert fald de ting, I gerne skulle kunne have styr på, når der skal være et eller andet, I skal fremlægge til resten af foreningen. Inden jeg starter med at tale om del 1, som er installation, strøm og antal og pris, så vil jeg fortælle lidt om elbilsalget i Danmark, og hvordan det har udviklet sig i løbet af de seneste år. Det blå hernede, det er elbiler, og det orange heroppe, det er plug-in hybridbilerne, som der også står her, ikke? Det her, det er en graf over, nysalget, så det er hver gang, der bliver indregistreret en bil i Danmark, hvor stor en andel er så henholdsvis elbiler og plug-in hybridbiler. I 2018, der var det 2% samlet set, og i 2020, der var det 18% af alle nye registreringer. Og her i første kvartal i 2024, der var det 46% af alle nyregistrerede biler i Danmark, som var enten el- eller plug-in. Det har faktisk ramt et plateau her siden 22. Velkommen til. I må gerne tage de pladser heroppe. Det har ramt et plateau her siden 2022. Det man så til gengæld kan se, det er, at det er en større andel, der bliver elbiler i forhold til plug-in hybridbilerne. Det er fordi, der var nogle afgiftsnedsættelser på plug-inerne for nogle år siden, ikke? Så selvom det er ramt et plateau, så er der stadig et større opladningsbehov, fordi elbilerne skal bruge mere strøm, end plug-in hybridbilerne skal bruge. I alt så er det ca. 8% af alle bilerne, der er på de danske veje, der er elektriske, og man forventer, at det er en tredjedel i 2030, der er elektrisk. En hurtig disclaimer, så jeg bliver tit spurgt omkring det her med hurtig opladning og langsom opladning, og hvad er det, vi skal have ude i foreningerne. Det vi taler om i dag, det er kun langsom opladning. Hurtig opladning bliver også kaldt for DC-opladning, og langsom eller almindelig opladning bliver kaldt for AC-opladning. Så i dag omhandler kun langsom opladning. Det her, det er en hurtig ladestander, en lynlader, som det også bliver kaldt. Her er anskaffelsessummen og etablering op mod 1 million, og det kan også hurtigt være mere. Og derfor er opladningsprisen, når man skal lade sådan en, mellem 3 og 6 kroner per kilowatt-time. Hvis vi kigger på sådan en her, det er en langsom eller en almindelig lader. Der er anskaffelsessummen varierende, men måske 100.000, og der vil man oplade til mellem 1 og 3 kroner per kilowatt-time. Den der, den tager måske
til 30 minutter at lade, og den her den tager så en hel nat. Men eftersom de fleste er hjemme 16 timer hver dag, så giver det ikke mening at investere i sådan en dyr fætter. Også fordi, at den vil bare stå ubrugt fra 22 til 06 om morgenen. Så det er bedre at få spredt laderne ud og få nogle flere af de langsomme, sådan så det er, at man kan både lade til en billigere pris, og så man kan udnytte den billige strøm om natten. Så ikke noget med hurtig oplader i dag. Del 1, som er installationsdelen, der er 6 underpunkter. Vi skal tale om vejens ejerforhold, altså om I må sætte ladestander op. Så skal vi tale om, hvor mange lader I skal bruge. Så skal vi tale lidt kedeligt omkring strøm og kilowatt. Hvor lang tid det tager at lade en opladningsbil, eller hvor lang tid det tager at lade en bil. Parkeringsregler og skiltning, og så til sidst, hvad det koster at sætte det op. Hvis vi starter med vejens ejerforhold, så er der 3 typer vej i Danmark i forhold til det her. Der er privatvej, og så er der offentlig vej, og så er der sådan en sjov mellemkategori, der hedder privat fællesvej. Hvis I har privatvej, det har de fleste foreninger, så bestemmer I selv, så skal I ikke søge om at få sat ladestander op. Hvis det er en offentlig vej, der er tale om, så skal man søge kommunen om at sætte ladestander op. Jeg tror, at kommunen har udbudspligt, det vil sige, at de skal sætte det i udbud, hvis det er, at de vil sætte ladestander op på offentlig vej. Og laderne skal formentlig også være offentligt tilgængelige. Det er de færreste foreninger, der har vej ud til offentlig vej. Og så er der sådan den sjove mellemkategori, som er privat fællesvej. Det er der måske nogle af jer, der har. Her er det kommunen, der ejer vejen og bestemmer over vejen, men det er foreningen, som har vedligeholdelsespligt og skal rydde sne og sådan nogle ting. Hvis man har sådan en type vej, så skal man søge kommunen, og kommunerne forholder sig lidt forskelligt. Der er nogen, der siger ja til, at de gerne må være private, altså forbeholdt beboerne, og de ikke skal være offentligt tilgængelige. Og så er der andre kommuner, der mener, at så skal de også være offentligt tilgængelige. Man kan finde ud af det ved at klikke på det link, blandt andet også derfor I får dem bagefter. Kommer man ind på Vejdirektoratets hjemmeside, så kan man skrive sin adresse, og så kan man finde ud af, hvilken type vej man har, hvis man ikke ved det i forvejen. Så hvis I har privat fællesvej, så skal I søge kommunen. Så lad os sige, at det er i Roskilde Kommune for eksempel, så skriver I bare i en Google-søgning opsætning af ladestander på privat fællesvej i Roskilde Kommune. Så har de fleste en eller anden blanket, hvor man kan lave en ansøgning. Hvis vi taler om, hvor mange lader man skal bruge, så er der mange, der misforstår det sådan, at selv hvis der en dag kommer til at være elbiler over det hele, så skal der være en ladestander på hver p-plads. Det er ikke sådan, det forholder sig. Man skal lade sin elbil 1 eller 2 gange om ugen, hver 3. til 6. dag, og man regner som tommelfingerregel med, at man kan dele et ladeudtag, kan forsyne 3 elkøretøjer, ikke så meget i løbet af dagen, men i løbet af ugen, fordi man ligesom roterer om den. Og det er en gennemsnitsbetragtning og en tommelfingerregel, hvis ud fra, at man har et almindeligt kørselsbehov på de her 15-20.000 km om året. Hvis man skal køre mere, så er det klart, så vil man ikke have et udtag til 3 biler, så vil det være en dårligere normering. Jeg ser også ud i nogle andre foreninger, hvor at, hvis der er mange ældre mennesker, som måske kun kører 5.000 km om året, så kan man dele et udtag til 5 biler. Så det er altså et spørgsmål om, hvor stort kørselsbehovet er blandt de beboere, der skal anvende laderne. Ikke? Men som tommelfingerregel, så er det et udtag til 3 elkøretøjer. Og så er den sidste ting, der kan afgøre det, det er andelen af elbiler i forhold til plug-in hybridbiler. Elbiler skal lade hver 3. til 6. dag, men plug-inerne skal gerne lade hver dag, hvis man vil køre på fuld strøm. Ikke? Så hvis man kun har plug-in hybridbiler ude i foreningen, så vil man have en dårligere normering, ikke? End 1 til 3. Det næste, vi skal tale om, det er, hvor strømmen skal trækkes fra. Strømmen til de her ladere. Man kan trække strømmen 1 af 2 steder fra. Og det ene, det er en eltavle, som vi ser her til venstre, og det andet, det er et kabelskab, som der er til højre. Den til venstre, det er sådan en tavle, som I har derhjemme, hvor der er en måler, og så sidder der nogle sikringsgrupper ud til de forskellige elektriske apparater derhjemme. Ikke? Spørgsmålet om, hvorvidt man skal trække strømmen det ene eller det andet sted fra, afhænger af, hvor meget disponibel strøm der er i eltavlen. 80% af gangene, så skal man trække det fra kabelskabet. Og kabelskabet er også placeret udenfor, hvor laderne også typisk skal placeres. Det vil sige, at det også kan være billigere i forhold til installationen
og trække det udefra, hvor det er, så man er tættere på laderne simpelthen, ikke? Så er der mindre og kortere gravearbejde. Vi har 2 transformerstationer på vores gård. Ja. Det så det der. Så en transformerstation er nummeret større end den her. Så en transformerstation forgrener sig ud til de her mindre bokser. Man kan ikke trække direkte fra en transformerstation, man skal ud i de her mindre kabelskaber og trække strømmen. Strømstyrken til laderne er simpelthen ikke stor nok, så skal vi ud i de der lynladestationer, hvis I skal have lov til at trække fra transformerstationen. Når man skal undersøge det her, så skal man have fat i en af de her ladeudbydere, en elektriker, eller vi kan hjælpe med det, for at undersøge, om man kan trække strømmen inden fra sin egen tavle. Hvis ikke man ved det, så vil jeg regne med, at man skal lade være. Det vil være udgangspunktet, for det er ikke så tit, der er strøm nok, og selv hvis der er strøm nok, så kan det næsten ikke betale sig. Årsagen til, at man gerne vil trække derindefra, det er, at når man skal trække herfra, så skal man lave en ny tilslutning, som det hedder, ved forsyningsselskabet, og så skal man købe de her ampere, som koster nogle penge. Og de her ampere, dem kan man købe i nogle forskellige bunker. Man kan købe dem i de her bunker, 25, 35, 50 og 63 ampere. Og priserne står derovre. Det vil altså sige, at hvis I skal trække 35 ampere, så skal I betale knap 40.000 kroner. Blot for at få lov til at trække strøm fra kablet. Der er ikke gravet noget i jorden eller noget som helst. Det er bare for at få lov til at tilslutte sig det skab der, ikke? Hvor hvis I trækker det herindefra, så er der allerede købt nogle ampere her, så der skal man ikke ud og investere i dem igen. Det er derfor, man gerne vil trække det herindefra, hvis det kan lade sig gøre. Man kan købe dem i de bunker, og det koster de priser, der er derovre. Den midterste her, som hedder antal ladeudtag, det er egentlig bare en anbefaling. Man kan sætte så mange ladere, man vil. I kan godt sætte 12 ladere på 25 ampere, så vil det bare gå enormt langsomt at lade. Så det er bare en anbefaling, den midterste kolonne, for at kunne opretholde en nogenlunde respektabel opladningshastighed, ikke? Hvorfor anbefaler du ikke at gå i egen tavle? Ofte er der bare ikke strøm nok i egen tavle. Ja. Så det er et spørgsmål om, hvorvidt der er nok ledig ampere eller strømkapacitet, til man kan gøre det, ikke? Men den kan vel også udvides? Det kan man også gøre. Det vil være en individuel vurdering hver sted, hvad der bedst kan betale sig. Hvis vi kigger på opladningshastigheden, det er altså de her ampere, man skal købe, i forhold til, hvor hurtigt det går at lade op. Så hernede kommer der nogle opladningstider. Inden jeg viser jer dem, så vil jeg sige, at det er baseret på, at der skal lades 50 kWh. Og 50 kWh er på nogle biler et fuldt batteri, og på andre biler er det et halvt batteri. Så de opladningstider, der kommer dernede, vil jo være meget usikre, for det handler om, hvor stor en bil, eller hvor stort er batteriet i den bil, man kommer ind med, og skal man lade fra 5% til 100%, eller skal du bare lige lade fra 50 til 100? Men det er altså ud fra, at man skal lade 50 kWh de her tider at beregne. Og det er kun for elbiler. En plug-in hybridbil, den vil altid tage 3-4 timer at lade op. Så hvis man har den nederste her, de 63 ampere, nu går jeg ind foran her, de 63 ampere, og man er 8 ladere, der deles som de 63 ampere. 63 ampere, det svarer også til 43 kW. Det vil sige, at de 8 ladere, de 8 biler, de får en 8. del hver, og så får de så 5,3 kW, og så vil det så tage omkring 9,5 timer at lade hver bil. Er der kun 7 biler i gang, så bliver strømmen sendt ud igennem de lader, hvor der er biler tilsluttet, og så vil det gå lidt stærkere, og så vil man komme ned på 8 timer. Og hvis man har 6 biler, så vil man komme ned på 7 timer. Der er nogen, der synes, det lyder meget langsomt, og det er det jo også. Men det er det, man ser, at der virker ude i foreningerne. Alternativet er, at man køber nogle flere ampere. Så er det hele tiden en afvejning af, hvor hurtigt skal det gå i forhold til, hvor mange penge vi poste i det. Om det tager 6 eller 9 timer, betyder ikke det store, hvis det alligevel sker om natten, og man ligger og sover. Der, hvor det kan have en effekt, det er, hvis man gerne vil have hurtig opladning på i løbet af dagen. En søndag, og man gerne vil afsted, for eksempel. Ikke? Jeg har et eksempel mere med. Det er, hvis man har 4 ladere, der deles som 35 ampere. 35 ampere, det svarer til 24 kW. Så hvis de er 4 i gang samtidig, så får de en fjerdedel hver. Det svarer til 6 kW. Og så vil en opladning tage 8 timer. Og 3 biler,
det vil tage 6 timer. Så det er egentlig baggrunden. Det er den for at finde ud af, hvor mange ampere man skal have, så er det her, der man skal ligesom regne baglæns fra. Ikke? Parkeringsregler og skiltning. Jeg tror ikke, at der er et emne, der kan sætte mere gang i en generalforsamling, end hvis man prøver at lave om på parkeringsregler. Eller prøver at lave parkeringsregler for nogen. Så det er forskelligt fra forening til forening, hvad jeg anbefaler, og det vil altid være en konkret vurdering. Men som udgangspunkt, hvis man kan lade være, og man gerne vil have stemt det her ladestanderprojekt igennem, så vil jeg anbefale, at man starter med at prøve at lade være med at lave parkeringsregler. Eller skiltning for den sags skyld. En anden måde, man kan imødekomme den her problemstilling på, det er, at man spreder laderne. Normalt så har man jo én stander, som kan dække 2 p-pladser, så man ligesom har en boks på hver side, men at man faktisk sætter en stander, som kan nå 2 pladser til hver side, altså 4 pladser, og så den næste stander kan så også nå 4 pladser. På den måde så kan man nå flere p-pladser i alt, og man får ligesom en større fleksibilitet i det derude. Så man er fri for, altså så har man ikke kun det antal p-pladser, som der er ladere, man rent faktisk kan nå. Det kræver, at jeg havde faktisk kunne undgå den forvirrende forklaring, for der er en tegning her, så man faktisk kan nå 4 pladser til hver side, og hvis man er så heldig at have sådan en midterrabat der, så kan man også nå over på den anden side. Så kan man faktisk nå rigtig mange p-pladser. Det kræver, at beboerne har nogle måske lidt længere ladekabler, end hvad der er normalt, og hvad der måske lige følger med den bil, som man køber. Man kan godt få ladekabler op til 10 og 12,5 meter. Normen er 5 meter. Ikke? Så det kan godt være, at man beder sine beboere om at købe lidt længere og investere i et lidt længere ladekabel. Ikke? En anden ting, eller en tredje ting, man kan gøre, det er, at man kan sætte et spærregebyr på de her ladere. Det vil sige, at hvis bilen holder med kablet tilsluttet i begge ender, og der ikke løber strøm igennem, så kan man hos nogle af de her ladeoperatører sætte sådan et spærregebyr, sådan så at foreningen definerer, at det skal koste 1 krone per minut efter klokken 7 om morgenen for eksempel, at holde og spærre en lader, hvor der man har ladekablet tilsluttet, uden der løber strøm igennem. Det kan jo ikke hjælpe på, altså det hjælper ikke rigtigt på, hvis der holder en benzinbil, bare spærre p-pladsen. Det skal jo ligesom være en elbil, som er færdigopladet, før man kan lave den regel her. Ikke? Selvom den ikke lader, skal den også kunne parkere? Ja. Nej, og det er heller ikke altid, at det er en god løsning. I hvert fald ikke at have et spærregebyr om natten. Det kan man eventuelt overveje at gøre i løbet af dagen. Den fjerde løsning, man kan komme ud i, det er så, at man bliver nødt til at forbeholde p-pladserne til elkøretøjer. Og den sidste løsning er, at man så, altså den allerstrammeste løsning er, at man laver en tidsrestriktion også. Ikke? Men som udgangspunkt så vil jeg anbefale, at man prøver uden regler og skiltning for at mindske den modstand, der eventuelt måtte være blandt beboere. Min erfaring er, at ude i mindre foreninger, der kan man godt pænt henvise til, at man lader være med at bruge ladepladserne til at parkere på, hvis du har en almindelig benzinbil. Men hvis du kommer hjem kl. 22, og der ikke er flere pladser, så må man naturligvis gerne tage den. Jeg synes, at udfordringer kan komme i de større boligforeninger, hvor man måske ikke lige har den samme pli over for hinanden, og man ikke kender hinanden på samme måde. Jeg har taget et oversigtsbillede med, for at kunne fortælle noget om installationsprisen bagefter, hvad det koster at få sat ladestander op. Det er en forening ude i Himmelev, og her skal de trække strømmen fra det røde, det er det kabelskab, som jeg viste før. Og så skal de trække strømmen over til den blå kasse, som er et målerskab, og så bliver strømmen trukket videre over til ladestanderne, som er de 2 grønne der. Det er altså 4 udtag, der er i alt. Det er 2 stander med hver 2 udtag. Og så bliver der så ført et kabel i jorden, som er det orange her, videre. Når man alligevel har en gravemaskine ud, så graver man et kabel videre, sådan så man har forberedt til, når der skal flere lader op. Den installation her, den koster 165.000 i alt, og det er fordelt sådan her. Man skal købe de 35 ampere, det er ca. 40.000. Så er der nogle elektrikere og nogle gravefolk, der skal have
der skal have betaling for det arbejde, som de laver. Det koster ca. 55.000 kroner. Og så er der noget ladeudstyr, 2 standere, 4 udtag. Sådan et sæt med en stander og 2 udtag koster ca. 25.000. Så dobbelt op med 2 standere og 4 udtag. Ikke? Man kan godt finde nogle ladere, der er billigere end det der. Det er den høje ende. Og så hvis man skal have noget rådgivning til at indhente nogle tilbud, så koster det ca. 20.000 kroner. Det vil sige, at alt så kommer man op og skal betale 165.000. Det er ligesom det, de er gået til generalforsamling med, og det er den budgetpris, de stemmer om at få stemt igennem på generalforsamlingen. Ikke? Hvor stor er den der boligforening? Den er meget lille. Den er nogle af 20. Nogle af 20, ja. Hvis, nu er det er jo et eksempel. Der er en prisberegner inde på vores hjemmeside, på det link der, som man kan prøve, og så kan man selv lege med, hvor mange ampere man skal købe, hvor mange lader og hvor mange gravemeter man skal grave i de forskellige typer af underlag, og så kan man få en eller anden nogenlunde fornuftig pris. Ikke? Så for at samle op på alle de her installationsspørgsmål, så tager vi det samme eksempel igen med den forening her. Det er privatvej, det vil sige, at de skal ikke have nogen godkendelse af kommunen. 4 ladeudtag sætter de op, det vil sige, at de kan forsyne op til 12 elkøretøjer. Og som der blev spurgt om, hvor mange de er derude, der er kun lidt over 20, så de er dækket ind i mange, mange år. Jo. Strømmen trækkes fra et kabelskab. Det er rækkehus derude, de har ikke engang en fælles eltavle, hvor de eventuelt kunne trækkes fra, så det er ret simpelt der. De køber 35 ampere, det vil sige, at en opladning tager 5-9 timer. Og laderne placeres på de mindst anvendte pladser, så nede i bunden fjernes husene for at undgå så meget palaver til en generalforsamling som muligt. Og så er laderne faktisk også spredt en lille smule ud, sådan så de hver kan nå 4 p-pladser med nogle lange ladekabler. Og det koster 165.000 at få sat det op, etableringsprisen. Ikke? Så det er en relativt simpelt eksempel med en boligforening, som bare gerne vil have 4 ladeudtag op. Der bliver spurgt, om man kan tilkøbe ekstra ampere efter installationen. Det kan man sagtens. Så hvis man køber de 35 ampere og finder ud af, at det er for langsomt, så kan man sagtens opgradere til 50, så skal man bare betale differencen mellem de 35 og 50 ampere. Ikke? Så det kan man sagtens. Så der bliver spurgt til, hvordan det er, hvis man skal udvide med flere ladere. Og eftersom hvis man graver det orange kabel ned her, som der er forberedt til, så skal man jo egentlig købe det samme ladeudstyr, og så skal man måske betale 25.000-35.000 kroner for noget installationsarbejde, og så differencen til de ampere, man skal købe. Så det er ikke lige så dyrt som den første, men der er stadig, man skal måske betale 2/3 af det, man gjorde første gang. Den anden del, som heldigvis ikke handler omkring noget med strøm, men det handler omkring de forskellige typer af løsninger, der er på markedet, altså ladeoperatører, og så handler det omkring finansieringen. Og hvis vi tager den første del omkring ladeoperatører, så kan man groft opdele ladeoperatører i 3 kategorier på det danske marked. Der er måske 25-30 forskellige udbydere, men man kan inddele dem i 3 kategorier. Der er en ejerløsning, en lejeløsning, og så er der en mellemkategori, som er en clever-løsning. Vi starter med ejerløsningen, det er der er mest at fortælle, og så går de andre egentlig relativt hurtigt. Alle løsningerne, uafhængigt af om det er ejer, leje eller clever-løsning, så inkluderer det service og support. Så ligegyldigt hvad, så vil I have en udbyder på, som administrerer laderne og har ansvaret for, at de er op at køre og drifter dem. Det er også dem, der faciliterer en eller anden app, hvor det er, at de kan indtaste deres betalingsoplysninger og sørge for, at de bliver opkrævet for det strøm, som I nu engang har brugt. Det vil sige, der er ikke med nogen af de her løsninger, hvor I har administration i forhold til dagligdagen i foreningen. Alt det der med betaling, det foregår automatisk. Der vil også være et telefonnummer klistret på ladeboksen derude, så hvis beboerne har problemer i dagligdagen, så er der et nummer, de kan ringe til. Hvis vi kigger på ejerløsningen, så er det jo sjovt nok sådan, at man ejer det, og at man selv afholder alle etableringsudgifterne. Så hvis vi arbejder videre med det samme eksempel,
som er de 165.000. De udgifter skal foreningen selv afholde. Så er der den her elafgiftsrefusion, som foreningen får. Og for dem af jer, der ikke er bekendt med den, så er det sådan en statslig ordning. I ved, når I betaler jeres elregning derhjemme, så er der en del af den, der er en statslig elafgift. Den ligger på 95 øre per kilowatt-time. Det er satsen. Alt, hvad man lader på elbil, der kan man få den her afgift refunderet, fordi det er et initiativ fra regeringens side for at fremme grøn omstilling og elbilisme og alt det her. Så det her, de 95 øre, det er egentlig en rabat, man opnår, hver gang man bruger strømmen på at lade elbil, i forhold til bare at få den ud af lyset i loftet. Ikke? Ja. Det er jo ikke en permanent ordning. Så ordningen den løber frem til 2030, og den her sats den er lige nu 95 øre per kilowatt-time, og den falder en lille smule frem til 2030. Jeg mener, i 2030 er den et sted mellem 60 og 70 øre. Så en smule mindre, men stadig sådan, der er noget, der er værd at bide mærke i. Ja. Gælder den der elafgiftsrefusion også, hvis man har solceller? Nej, det gør den ikke. Elafgiftsrefusionen, der bliver spurgt til, om refusionen også gælder, hvis man har solceller. Det gør den ikke, men hvis man trækker strømmen fra et kabelskab, så laver du en ny forsyning, så selvom I har solceller på jeres huse, men I trækker strømmen til laderne fra et kabelskab, så er det 2 forskellige systemer, og så vil I godt stadig kunne få refusion til laderne. Ja, det er et spørgsmål om, det er på den samme tilslutning og på den samme måler. Med ejerløsning her, der vil det også være foreningen, der definerer opladningsprisen. Det vil altså være jer, der bestemmer, hvad prisen skal være ude ved laderne for beboerne. Og her har I mulighed for, ligesom jeres elaftale derhjemme, at vælge en fast pris eller en variabel pris. Og det her, den største forskel er næsten, en af de større forskelle er på ejerløsningerne og så de andre løsninger. Hvis man skal prøve at regne opladningsprisen ud med sådan en ejerløsning her, så lad os sige, at strømprisen, den fulde strømpris, den er 2 kroner per kilowatt-time. Det er altså den pris, som I også betaler derhjemme. Så skal I trække refusionen fra. Den giver I som, i det her eksempel som rabat til beboerne. Og så er der en operatør, altså de her ladeudbydere, de tager sig betalt gennem, nogle gange de tager sig betalt gennem et gebyr per kilowatt-time. Og det ligger måske på 0,5 kroner per kilowatt-time. Så i det her eksempel, hvor strømprisen er 2 kroner per kilowatt-time, så vil I altså kunne tilbyde opladning til beboerne for 1,55 kroner, fordi man træder refusionen fra, og så et gebyr til udbyderen. Ikke? Hvis strømmen, det er jo den, der er den variable her. Hvis strømmen nu koster 1 krone per kilowatt-time om natten, så falder den her tilsvarende 1 krone, ikke? Og så vil man kunne lade til 55 øre per kilowatt-time. Hertil, der kan foreningen bestemme, om I vil have en fortjeneste per kilowatt-time. I kan altså toppe prisen op til foreningens fortjeneste. Det er der nogle foreninger, der gør, for at tjene de her 165.000 hjem igen over en årrække. Og det kommer vi ind på bagefter mere, når vi skal tale omkring finansiering. Men den 1 krone, som foreningen tjener per kilowatt-time, den bliver bare lagt oven i prisen, så her er den 2,55. Det kan man gøre, som man vil, ude i foreningerne. Man kan også sætte den til 2 kroner, og man kan sætte den til 0 kroner. I kan også sætte den til minus 1 krone, hvis man skulle være interesseret i det. Med ejerløsninger, der vil I have en kortere bindingsperiode med de andre løsninger. Det vil cirka være 1 måned til 2 år, bindingsperioden løber. Laderne kan I gøre, så de kun er tilgængelige for beboerne. Det vil sige, at offentligheden kan ikke komme ind og lade på dem. Ja, det er det, der er at sige om ejerløsningen. Der bliver spurgt til, hvordan man sikrer, at laderne kun er tilgængelige for beboerne. Så sikrer man, at man skal have en eller anden speciel godkendelse ind i appen, for at man kan få strøm ud af dem. Ja. Hvis vi kigger på lejeløsningerne, her er det altså udbyderen, altså man lejer udstyret, typisk. Det, der egentlig er pointen i det, det er, at det er udbyderen, der afholder alle udgifterne til etableringen. Det vil sige, at det er dem, der betaler de 165.000, som etableringsudgifterne nu engang koster. Udbyderen, de tager så til gengæld refusionen, og udbyderen definerer opladningsprisen. Det er altså dem, der bestemmer, hvad det skal koste at lade derud. Og der er det forskelligt fra aftale til aftale og fra udbyder til udbyder, hvor meget de ligesom ligger oven i den strømpris, der nu engang er.
Men i det her eksempel, der har vi den samme strømpris på de 2 kroner per kilowatt-time, og så ligger de måske 1,5 kroner oveni per kilowatt-time. Så du ender i en opladningspris på 3,5 kroner. Med en ejerløsning, der var opladningsprisen 1,55, ikke? Så næsten 2 kroner højere vil prisen for beboerne være med den her type løsning i forhold til med en ejerløsning. Det, der er det gode, det er, at man har sparet de 165.000 i etableringsudgifter. Typisk vil man have en bindingsperiode på 10 år, og nogle af de her udbydere kræver også, at laderne så er offentligt tilgængelige, og at man ikke kun kan forbeholde dem beboerne. Ja. Der bliver spurgt til efter bindingsperioden, hvad der så sker med installationen. Typisk, det er forskelligt fra aftale til aftale, men typisk så overgår ejerskabet til foreningen, og så har man bare købt dem fri indirekte gennem en højere opladningspris. Så det er jeres ejendom efter de bindingsperioden, der efter de 10 år. Ja? Altså konkurrence på operatørgebyrerne. Ja, der er de forskellige. Det er forskelligt, hvad udbyderne tager per kilowatt-time. Hvis man har en meget attraktiv boligforening, hvor de forventer, hvis laderne er offentligt tilgængelige, og de forventer, at der vil komme mange udefra, så kan det godt være, at de er villige til at skubbe den her pris, eller trykke den her pris en lille smule ned. Er det et sted, hvor det ikke er særlig attraktivt, og man gerne vil have 4 ladeudtag til en elbil, fordi man gerne vil fremtidssikre, så vil de nok hæve prisen op. Så de vil vurdere det fra sag til sag. Den 1,5 krone her, det er et eksempel. Ja, der bliver spurgt til, om der er en nedergrænse for, hvornår en boligforening er interessant, om man ligesom skal være x antal p-pladser eller x antal elbiler, for at man overhovedet kan gøre sig gældende i forhold til de her lejeløsninger. De vil vurdere det fra gang til gang. Men hvis de kan se, at der er et ladebehov på 6-8 biler, så er det interessant for dem. Og det kan godt være, at det måske så bare er interessant for dem med 2 udtag, og ikke 4 udtag til at starte med. Ja. Der bliver spurgt til, om operatøren kan ændre gebyret, efter man har indgået en aftale. Det kommer helt an på, hvad der står i aftalen. Hvis der står i aftalen, at de kan, så kan det. Men typisk så tegner man jo en aftale for 2 år, og så når de ændrer gebyr, så kan de ikke ændre gebyret, for det er ligesom det, man har aftalt. Ja. Men der er nogle af udbyderne, som har en binding på måske kun 1 måned, og så kan man så sige, så har man kun lavet en aftale på 1 måned, så kan de jo godt hæve prisen efter den måned. Men det står så en forening frit for, og så skifte udbyder til nogle andre også. Ikke? Vi tager lige den sidste løsning her, som er Clever-løsningen, inden vi går på pause. Og så tager jeg også spørgsmålet inden pausen. Med Clever-løsningen, der er det sådan en mellemkategori mellem eje og leje. Man lejer ladeboksene, som sidder på standeren. Alt andet, det ejer man. Clever havde til og med i sidste uge et rigtig lukrativt foreningstilbud. Det har de ændret. Så nu er prisen fra Clevers side 29.000 inklusive moms per udtag. Det er en fast pris, de har ud fra nogle givne forudsætninger. Og det er for eksempel, at man maks må have 30 meters gravearbejde, man skal være 50 boliger, og der er nogle forskellige ting, nogle forskellige krav, man skal opfylde. I sidste uge, der var deres pris 10.000 kroner per ladeudtag. Men de har altså lavet om i boligforeningstilbud nu. Det er mere, hvis der er nogen, der har et Clever-tilbud liggende på den gamle aftale, om det lyder interessant, så kunne det godt være, at man skulle rykke på det nu, inden deadline for hvor lang tid de her tilbud gælder udløber. Men så i forhold til eksemplet der, hvor vi havde 165.000 for etableringen, så vil det så koste 116.000 med en Clever-løsning. Ikke? Ja, Clever står for installationen. Ja, de tager bare 29.000 per udtag, som en fast pris. Ikke? Clever, de får elafgiftsrefusionen, og Clever, de sætter opladningsprisen. Og her kan beboerne så lade eller betale på en af 2 måder. Man kan enten købe de her abonnementer, som vi måske har hørt om. Et abonnement koster 4,49 for en plug-in og 7,99 for en elbil. Og så kan man lade så meget, som man kan lade ubegrænset for det beløb. Per måned? Per måned. Ja, per måned. Ellers, hvis man ikke vil have et fastprisabonnement, så kan man lade til en pris, som Clever også definerer, som de kan regulere hver måned. Nu har den ligget rimelig stabilt i et års tid på 2,59 per kilowatt-time. Men hvis der kommer en energikrise, så vil den pris selvfølgelig også stige.
Og I har ikke mulighed for som forening at lægge et lille gebyr ind til foreningens fortjeneste, som skal forrente de her eventuelt 116.000, som man investerer i dem. Så det er altså Clever, der sætter prisen, og I har ikke mulighed for at gå ind og sætte den. Bindingsperioden er 5 år. Laderne er offentligt tilgængelige, men Clever tilbyder at fjerne dem fra deres app inden for deres kort, så de faktisk er usynlige. Jeg kan ikke huske det præcis, men det er noget med, når man nærmer sig inden for 20 meter, så kan man så se dem ind i appen, så man rent faktisk kan starte opladning. Men ellers så er de usynlige inden for appen. Ikke? Men hvis man ved, de er der, hvis jeres naboforeninger ved, de er der, så vil de kunne få strøm ud af dem og tilgå dem. Så de er i princippet offentligt tilgængelige. Hvis man vil, Clever er nogle gange villig til, hvis man har en attraktiv placering, og man er villig til at have fuld offentlige ladestander, som fremgår af kortet, så vil de nogle gange gerne betale alle etableringsudgifterne, ligesom med lejeløsningen. Ikke? Ja, det er det omkring løsningerne. Der blev spurgt hernede før omkring vedligeholdelse. Altså det er sådan, at det er udbyderens ansvar med alle løsningerne at drifte og administrere laderne. Så hvis det er, at de går i stykker, fordi at de bliver outdated, så er det ligesom deres ansvar at komme ud og sætte nogle nye lader op. Hvis der er tale om påkørsel eller et eller andet, så dækker de det selvfølgelig ikke. Hvis det er bedst. Det er forskellige fra aftale til aftale, så det vil jeg ikke gå så meget ind i. Men typisk så er det sådan, med lejeløsninger, så har de forsikring på dem også. Men ikke med ejerløsningen. Var der en hånd et sted? Ja. Ja. Det er 2,59 per kilowatt, det er det, vi kalder Clever Leasing. Yes. Og det er jo så, får du det alle steder. Ja. I Danmark. Så kan man lade til 2,59, men kun på langsom lader. Ja. Det sidste, vi skal nå inden på pausen, det er finansiering. Og hovedsageligt så kan de her lader finansieres på 2 måder. I forhold til lejeløsningen, de kan finansieres på 2 måder. Man kan enten opkræve en engangsbetaling for de beboere, som ønsker adgang til laderne, det vil sige eller så kan man lave det her overskud per kilowatt-time på det løbende strømforbrug, som vi har været lidt inde på. Hvis vi starter med den øverste der, så koster 4 ladeudtag 165.000 kroner. 4 ladeudtag forventes at kunne forsyne 12 elkøretøjer. Det vil sige, at hvis man som forening gerne vil have 100% refinansiering, så deler man de etableringsudgifterne i de 12, som skal have adgang til laderne, og så vil man så komme op på 13.750 per person, som ønsker eller per bil, som ønsker adgang til de her lader. Ikke? Det er den nemme måde at gøre det på og regne det ud på. Problematikken kan opstå, at så de næste, som du bliver spurgt om herover, så de næste lader, de koster måske kun 100.000, men de kan stadig tage 12 med, så kommer de på til en billigere pris. Så der skal være en eller anden, man skal vurdere, hvordan man vil sætte det sammen, det her, sådan så det bliver fair for alle, eller om det bare ikke skal være fair for alle. Men de første lader er dyrere end de næste i hvert fald. Ikke? Den, som jeg ofte ser, det er, at man lægger noget oveni per kilowatt-time, og der vil eksemplet igen være, at man betaler etableringsudgifterne på de 165.000 kroner. Foreningen tjener 1 krone per kilowatt-time. Hvis man har 4 elbiler og 2 plug-in hybridbiler, som har et gennemsnitligt kørselsbehov, så giver det 15.000 kroner i overskud til foreningen om året. Og så vil man så have en tilbagebetalingstid på 11 år. Og det er også enormt usikkert, for det er bare et lineær, det her. Det her det er jo dynamisk, det ændrer sig hver år. Så man skal nok gøre lidt grundigt arbejde, end jeg har gjort her, hvis man skal fremlægge noget. Men det kan se sådan her ud. Det blå her, det er indtjeningen per år. Og det røde her, det er så ligesom den løbende finansiering. Det er altså, hvor langt man er fra at betale hele finansieringen hjem. Ikke? Så lad os med det eksempel, vi har kørt med hele tiden, ikke? 165.000 i etableringsudgifter, så tjener man 10.500 det første år, og så er man så lidt tættere på. Men man vil hele tiden være lidt efter, og så når man når hertil for eksempel, så skal man bruge flere ladere, fordi at hvis 4 ladeudtag kun kan dække op til 12 elbiler, så kommer der flere elbiler, så skal man lave en ny investering igen. Ikke? Så man vil hele tiden være en lille smule efter, og det er ikke fordi, at det bliver en lukrativ forretning for foreningen. Hvis det skal være en lukrativ forretning, så skal man jo op og tage det ekstra gebyr, som lejeløsningerne tager.
Det er jo derfor, de ligger i det leje, som de gør. Ikke? Der bliver spurgt til, hvor lang holdbarheden er på de her ladestander. Og ærligt talt, så man ved det ikke rigtigt, fordi de er ikke begyndt at gå i stykker endnu rundt omkring. Men man regner med, at de har en holdbarhed på 10 år. Ja. Men det vil så være, lad os sige, at man så skal have nogle nye ladestander om 4 år, så kan det godt være, at der bliver sat nogle nye lader op, men så kan de godt integreres med de lader, som man har i forvejen, så man stadig kan dele om den tilgængelige strøm, der er. I den tredje og sidste del her, halv times tid, det tager nok ikke helt så lang tid, der skal vi tale om lader til faste pladser. Der er en del ligheder med fællespladser, og så er der en del forskel, og det er selvfølgelig primært forskellen, jeg vil forklare om her. Faste pladser, som jeg nævnte til at starte med, det er, hvor man har sin egen individuelt dedikerede P-plads. Så det er i P-kælder, carporte, garager. Nogle har også egen individuel plads ude i åbent terræn, hvor man har en nummereret plads. Ikke? Det er ofte dyrere at få ladere til faste pladser. Årsagen er, at man ikke, ligesom med det andet, der har man en nummering, hvor man siger 1 lader til 3 biler. Her har du 1 lader, 1 bil, 1 lader, 1 bil. Så det er klart, man skal bruge... Vi kommer ind på det også. Man kan også godt dele om dem, men det er typisk ikke den løsning, man ser. Så når man har ikke deling af laderne, og så typisk så skal man også kabelføre ud til et større område. For eksempel i en P-kælder, så skal der et kabel ud til alle P-pladserne, hvor at med fælleslader, der kan du nøjes med at sætte ladestander op i et hjørne tæt på kabelskabet måske. Ikke? Så der er flere kabelmeter og et større, mere gravearbejde forbundet med det, hvis det er udendørs. Ikke? I forhold til det her med deling af laderne, man kan godt lave faste pladser, hvor man deles om dem også. Så det er bare et spørgsmål om, at man siger, at vi 3 vi holder her, og så sætter vi en lader her foran den midterste, og så deles vi sådan dem. Så det kan man sagtens. Det er bare typisk ude i foreninger, så vil man, hvis man har sin faste plads, så vil man også gerne have sin egen lader. Så der er ikke noget til hinder for, der er ikke noget teknisk, der gør, at man ikke kan. Installationen til faste pladser kan man dele i 2 stadier. Det er det, vi skal snakke om. Så skal vi snakke om strømmen, og så har jeg et eksempel med til sidst. Installationen til faste P-pladser, det kan man dele i 2 stadier. Så det her, det visualiserer en eltavle eller et kabelskab, og det er der strømmen skal trækkes fra, ligesom med det andet. Man kan enten trække det fra et kabelskab eller fra en eltavle. Og så er det måske lidt svært for at se, men der er et sort her, som skal ligne et kabel. Og det, som man har gjort her, det er, at man har trukket, man har lavet en grundinstallation, hvor det er, at man trækker kabel rundt til alle P-pladserne. Det her, det er en P-kælder, men det kan lige så godt være ude i terræn, hvor man har gravet kablet ned i jorden. Men så trækker man et kabel rundt til alle P-pladserne, som er grundinstallationen. Så lad os sige, at man laver typisk nogle zoner, hvor man så siger, at her er en zone på 12 P-pladser, som man dedikerer 63 ampere. Så laver man en ny zone på 12 P-pladser, 63 ampere, og sådan rundt omkring. Så prisen for en zone på 12 pladser er et sted mellem 20 og 200.000 kroner. Og det er et helt enormt spænd. Og det afhænger for det første, om man skal have nok ampere. For hvis man har nok ampere, eller hvis man skal købe 63 ampere, så er de første næsten 90.000 allerede brugt der, bare på det. Og så er det selvfølgelig klart, det er dyrere at gøre det ude i åbent terræn, hvor man skal grave noget asfalt, end at føre kabel på en væg nede i en P-kælder, eller op i en kabelbakke. Ikke? Og så er det klart, at afstanden fra der, hvor strømmen skal trækkes fra, og så ud til den fjerneste lader, den kan jo være alt mellem 15 meter og 100 meter. Så det er derfor spændet er så stort på de faste pladser her. Det kommer ind på, hvor stort et område man skal dække. Og der kan man så også prøve den prisberegner, som jeg henviste til før. Der skal man bare ind, når man bruger den, så skal man bare skrive 0 ladeudtag, og så kun indtaste kabelmeter og gravearbejder og hvad der ellers er. Men bare 0 ladeudtag skal man skrive ind i den beregner der. Ikke? Men det her det er det første stadie af de 2 stadier. Der laver man en grundinstallation, hvor der er et kabel hen til alle P-pladser, og så er der forberedt til, at man kan tilslutte sin egen ladeboks. Så hernede der kan man se, at der er nogen her, der har valgt at få deres egen ladeboks. Der er 5 ladebokse der,
og den afholder man så bare selv udgiften til, når det er, man vil. Er det ikke givet, hvilken type ladeboks man skal vælge? Jo, vi kommer også til det. Så det skal være den samme ladeboks og samme udbyder. Så jeg anbefaler, at man som forening indgår en aftale med én ladeoperatør, og så skal alle vælge den samme ladeboks. Man kan godt gøre det med forskellige udbydere, men det bliver både noget rod i forhold til afregningen, fordi så vil I have en udgift ved jeres måler på strømmen, og så skal I så have indbetaling for 5 forskellige udbydere, og så skal I så have de 2 tal til at matche. Udover det, så er der også noget omkring strømmen. Laderne, de kan ikke lave det her lastbalancering, lastfordeling, hvor de deles om strømmen, hvis det er fra forskellige mærker. Det kommer jeg også lidt mere ind på. Så man kan godt lade være, men jeg vil helt klart anbefale, at man vælger i en forening samme udbyder og samme ladeboks. En pris for en tilslutning, en individuel tilslutning, er nede i en p-kælder, hvor ladeboksen er væghængt, ca. 10-15.000 kroner. Det er altså for boksen og så den sidste del af installationen til slutning på det kabel, der kører rundt. Ikke? Og hvis det er ude i frit terræn, og man skal have en stander, så er det lidt dyrere, både fordi man skal købe en stander, som skal graves ned i jorden, og der er lidt mere arbejde i det. Så det ligger måske på 20-30.000 kroner, hvis det er ude i frit terræn. Ikke? Giver det mening, den type løsning? I forhold til, hvor man skal trække strømmen fra, så det her det er nede fra en p-kælder, der har man typisk en stor eltavle, og man vil typisk trække strømmen fra sådan en tavle, hvis det er nede i en p-kælder. Ude fra en carport, hvor man alligevel er udenfor, så vil man typisk trække strømmen fra et kabelskab. Hvis man trækker strømmen fra sådan en eltavle her, så skal man skal finde ud af, hvor meget, det er der, hvor det begynder at blive en lille smule svært, eller kan være en lille smule kompliceret. Man skal finde ud af, hvor meget strøm er der tilgængeligt til den her eltavle, ligesom hvis det er med fællesladerne. Hvor mange ampere er der tilkøbt til den her eltavle eller måler. Ikke? Og måden, man kan undersøge det på, det er, at man kan ringe til forsyningsselskabet. I det her eksempel, der er det Radius. Så oplyser man dem det målernummer, der står her, eller det aftagenummer, der står heroppe. Og så spørger man, hvor mange ampere er der ind til den her måler. Og så kan det så være, at de siger, at der er 200 ampere, og så laver man en vurdering af, hvor mange pladser skal vi forberede til, og er 200 ampere nok til det. Man skal så også tjekke, om det kabel, som der er ført ind i ejendommen, også kan trække al den mere belastning, som man lige pludselig kommer til. Så her vil jeg i hvert fald anbefale, ikke nødvendigvis for mig, at man får noget hjælp med fra en elektriker eller et eller andet, for det bliver nogle lidt større projekter, det der. Så man skal undersøge, om man har nok kapacitet, og med kapacitet, så er det de her ampere, jeg taler om. Ikke? Det de fleste foreninger gør, det er, at man laver det her dynamiske lastbalancering. Så som jeg talte om før, så er der intern lastbalancering, hvor det er, at man, for eksempel hvis man har 8 elbiler, der deles om 63 ampere, så bliver strømmen skudt ud der, hvor der er biler, der er tilsluttet. Det vil sige, at laderne de deles om strømmen. Er der kun 7 tilsluttet, så ved laderne det, og så får de 7 alt den strøm, de kan trække. Så det er altså lastbalancering, hedder det her, mellem laderne. Dynamisk lastbalancering, det er lastbalancering mellem ejendommen og så alle laderne totalt set. Så man vil i det her eksempel have 63 ampere i hver zone. Det vil sige, at man har måske 3 zoner 63 ampere. De kan så hver zonerne deles op til 63 ampere. Men samlet set, så har hele ladesystemet, hele ladeanlægget, også en begrænsning. Og det er der, hvor man kan bruge det her dynamiske lastbalancering. Dynamisk lastbalancering, det er, at man hele tiden måler ejendommens strømforbrug, og så restkapaciteten, det bliver delt ud til laderne. Det vil sige, at hvis, nu har jeg lavet det om til kilowatt i stedet for ampere, for nemhedens skyld. Men lad os sige, at I har 100 kilowatt ind til den her tavle. Der bliver forbrugt 70 kW på elevator og på lys og hvad der ellers skal være. Og så har I en rest til 30 kW til alle jeres ladere. Når det så bliver nat, og der er slukket i ejendommen, så vil I måske kun bruge 10 kW, og så vil laderne skrue op og kunne bruge 90. Og det er det, den dynamiske lastbalancering er, det er, at man hele tiden er inde og overvåge ejendommens strømforbrug, og så har som altid været første prioritet, og så vil laderne have anden prioritet. Og det giver super god mening, fordi at
Der, hvor man bruger mest strøm i en ejendom, det er typisk i løbet af dagen, og bilerne skal lade om natten, hvor der oftest er rigtig meget restkapacitet. Ikke? Så, og det, er ikke, det kan forsinke, i stedet for at man bare køber flere ampere, så kan det bedre betale sig at sætte sådan et system herop. Ikke? Ja. Jeg har taget et eksempel med på en forening, som skulle have etableret ladeinfrastruktur til 51 p-pladser nede i en p-kælder. De havde 400 ampere ind, som de kunne gøre brug af. Det vil sige, at de havde rigeligt med strøm for nu. Det kan godt være, at de skal købe flere ampere på et eller andet tidspunkt. Og så opsatte de det her dynamisk lastbalancering. Og den prisen for grundinstallationen var ca. 350.000 kroner. Det vil sige for at forberede alle 51 p-pladser med et kabel. Og så koster den individuelle tilslutning 13.000 kroner. Det er altså det, hver beboer skal betale for at få sin egen ladeboks koblet på den her grundinstallation. Ikke? I forhold til finansieringen af grundinstallationen, altså det er jo klart, at de 13.000, det afholder beboeren bare selv udgiften til, så der er ikke noget, der skal finansieres der. I forhold til at finansiere grundinstallationen på de 350.000, så besluttede foreningen sig for at tage 50% for opsparingen, og sige, at det er en værdiforøgelse af hele ejendommen, så vi tager 50% derfra, og de sidste 50% skulle så finansieres af de 51 pladser. Ikke? Så det er 175.000, som skulle deles i de 51 pladser, og det blev næsten 3.500 kroner per p-plads. Og det kunne de godt blive enige om, det synes de var fair. Så det var den løsning, de endte med. Det er jo klart, det havde måske set anderledes ud, hvis grundinstallationen havde været 1,5 million. Men det er faktisk det er på grund af den her dynamiske lastbalancering, at de kunne undgå, eller i hvert fald udskyde tidspunkter for, hvornår at de skal købe flere ampere. Det der, som jeg vil sige som det sidste i forhold til det dynamiske lastbalancering, det er, at man må kun bruge det overskydende strøm fra sin erhvervsmåler. Så inde i en ejendom, ligesom i den tavle der, så vil der være en erhvervsmåler, som er jeres fællesmåler, hvor der er elevator, lys, alt hvad I er fælles om i foreningen. Og så vil der være jeres individuelle måler op i lejlighederne. Man må ikke bruge restkapaciteten for det, der er op i lejlighederne. Man må kun bruge det på de ampere, der er dedikeret fællesmåleren. Ja. I forhold til sådan, processen generelt i foreningen, så foreningen har gjort på mange forskellige måder. Sådan som jeg vil anbefale, at man gør det, det er, at man gør det på den måde, hvor det er, at man nedsætter en arbejdsgruppe. Og så har jeg rigtig stor succes med, at man i den arbejdsgruppe får sendt et eller andet papir rundt, hvor man forsøger at lave en behovsundersøgelse blandt beboerne, for at finde ud af, om der overhovedet er stemning for lader, og er der overhovedet et eller andet behov for elbiler i fremtiden. Fordi alt det arbejde, man kan lave efterfølgende, jeg ser det tit spildt, fordi man ikke har undersøgt til at starte med, om det overhovedet er noget, folk var interesseret i at have. Men så man får, det kan også hjælpe med ligesom at vurdere, hvor mange lader man skal bruge, og hvis man skal regne en anden finansiering på det, så har man en idé om, hvor mange kilowatt-timer, der ryger igennem de her laderstander. Ikke? Så det giver god mening at nedsætte en arbejdsgruppe og dedikere nogle kræfter til det, og så få sendt sådan en behovsundersøgelse afsted, så man har en idé om behovet derude. Ikke? Og så inden man går til generalforsamling som nummer 3, så har jeg gode erfaringer med, at man har et beboermøde eller et informationsmøde. Det er ikke rart for nogen, der bor ude i en forening. De føler, at de kan få trukket noget ned over hovedet på dem, hvis man går direkte til generalforsamling, uden de er blevet informeret eller har haft mulighed for at komme med indsigelser til projektet her. Ikke? Så jeg har gode erfaringer med, at man holder et informationsmøde, og på baggrund af det feedback, man får, så laver man et konkret forslag, så går man til generalforsamling, hvor det er, at man ligesom vælger, altså i forhold til den checkliste, at man har udfyldt alle de ting, der står på checklisten, og man ved, hvilken type løsning man vil have, og at man har fået et budget, fået godkendt en budgetramme. Og så derefter, så indhenter man så nogle konkrete tilbud. Der er også nogen, der vælger, at indhente tilbud inden generalforsamlingen. Min erfaring er bare, at man kan bruge rigtig meget tid på at indhente rigtig mange tilbud på noget, som alligevel ikke kommer til at blive stemt igennem. Ikke? Så kan man måske få dedikeret, lad os sige 165.000 til en ejerløsning, som eksemplet her var, og så har man så tillid til, at arbejdsgruppen går ud og indhenter 3 tilbud og vælger det bedste efterfølgende. Ikke?
så synes jeg egentlig, at vi skal bruge resten af tiden på at tage dialog og tage spørgsmål. Men i sådan en situation der, med carport og med p-kælder, og også med udendørs faktisk, det første man skal undersøge, det er, hvor kan man trække strømmen frem. Vi skal finde ud af, om vi kan trække strømmen fra jeres ejendom, eller om vi skal trække det ud fra et kabelskab derude. Og så kan man ligesom arbejde baglæns den vej, for at finde ud af, hvad for en type løsning man skal have. Ikke? Jeg vil lige sige en sidste ting. I forhold til det her med faste p-pladser, der kan man, og de ladeløsninger, eje, leje og clever-løsning, som vi talte om, man vil ikke kunne få en lejeløsning til en faste p-pladser. Det fordyrer en etableringsudgift for dem i forhold til, hvor lidt strøm der ryger igennem. Ikke? Så der skal man ud i en ejerløsning, hvor der man selv afholder etableringsudgifterne. I forhold til, hvis man både har fælles parkeringspladser og man har carportsparkering, om det giver mening, at man giver folk mulighed for selv at lave deres egen installation ude i carporten. Jamen, det giver mening i samme projekt. Det kommer ind på, hvor strøm skal trækkes fra. Hvis det skal trækkes samme sted fra, så giver det mening at lave det i samme projekt. Men det, som jeg generelt vil sige, man skal passe på med at give beboerne lov til at lave deres egen individuelle installation et sted, hvor I har fælles strøm. Fordi lad os sige, at I som ejendom har 200 ampere, og så I giver lov til, at alle bare kan trække 16 ampere ud til deres egen lader. Så er der lige pludselig 5, der har fået lader, og så er der ikke flere ampere til de næste. Og så er der nogen, der er blevet forfordelt. Så hvis man laver sådan en løsning der, hvor der er, man giver nogen lov til at bruge af den fælles strøm, så skal man i hvert fald lige undersøge det først og finde ud af, hvor meget man har ind og sådan. Ikke? Men jeg vil afhængig af, hvor trængt der er ude på jeres fælles p-pladser, og om I gider at skulle lade derude, så er det helt klart det bedste og billigste næsten at finde ud af noget på jeres fælles p-pladser. Ja, der bliver spurgt til, om der er en nedre grænse for, hvornår man ligesom kan overveje at sætte ladestander op. Jeg ser ofte, jeg har ikke noget sådan helt konkret data på det, men jeg ser ofte, at når der kommer lader, så begynder der også at komme elbiler. Hvis vi går med ejerløsningerne, så det kan godt være, at de vil give jer en billigere afregning per kilowatt-time, eller vil give jer noget afslag, hvis I har et helt enormt stort behov. Men de er egentlig ligeglade med, hvor mange elbiler I har, i forhold til, om de vil sætte ladestander op hos jer. Det er selvfølgelig altid nemmere at få et godt tilbud, hvis det er, man har et stort ladebehov. Men jeg tror ikke, at hvis I kommer med 1 eller 2 elbiler, så vil I nok ikke kunne gøre brug af lejeløsningerne. Der vil de se, at der er en kritisk masse, før det er interessant for dem. Ikke? Deltager du på beboermøder og generalforsamlinger? Ja, det er festligt. Generalforsamlinger. Jeg prøver at bruge en ekspertise, fordi et af det sidder her og bruger med info, men ja. Ud og genfortælle det til x antal medlemmer i boligforeningen, så vil der nok komme mange spørgsmål, man ikke kan svare på. Ja, så der bliver spurgt til, om vi kan komme ud til beboermøder og generalforsamling. Det tilbyder jeg også, ja. Og indhente tilbud og rådgivning generelt også. Så vi hjælper med det hele, hvis der er behov for det. Så må du også have nogle kabler, som er fremtidssikret til... Er det 11 kW, man lader med i dag, eller er vi nået til 22? Eller? De fleste biler kan lade med 11 kW. Ja. De nyere kan lade med 22. Selvfølgelig så skal det ladekabel, du bruger fra bilen og hen til laderen, det er jo personens eget ansvar at sikre. Det skal selvfølgelig være tykt nok. Det man gør, når man laver en installation, det er ligegyldigt, hvor mange lader man starter med. Så det kabel, som der går herfra kabelskabet over til målerskabet og hen til laderen, det vil man typisk dimensionere til, at det kan trække 63 ampere, selvom man kun skal bruge 35 til at starte med. Og så har man kan også godt gøre det større, men der kommer nogle, hvis du skal gøre det mere end 63 ampere, så bliver det meget dyrere. Så typisk så sætter man et loft på 63 ampere, og så når man så skal have flere ladere, så vil man typisk trække det et andet sted fra på p-pladsen. Ja. Så 63 ampere forbereder med kabler til. Ja, det er jo nemlig det. Så der bliver spurgt også til, når batterierne bliver større og større, men ikke har brug for mere strøm til at kunne lade sin bil. Og det er klart, at hvis man har et batteri på et tidspunkt, lad os sige, at de største biler nu har et batteri på måske 100 kWh. Hvis det er 200 kWh, så vil du i stedet for at lade en gang om ugen, kunne nøjes med at lade en gang hver anden uge. Og så er det klart, så skal der noget mere juice igennem, for at det giver mening.
Det man også skal huske på, det er, at man ikke nødvendigvis kører flere kilometer, bare fordi man får et større batteri. Så du vil godt, hvis du ved, at det tager derhjemme 10 timer at lade en halv, og 20 timer at lade en hel tank, hvis du har en kæmpe bil på 200 kWh, så vil du stadig bare bruge det samme opladningsmønster, hvor du lader en gang om ugen. Ikke? Men det er rigtigt, der vil komme et tidspunkt, hvor at, man gerne vil have, at det går hurtigere. Og så er det så spørgsmålet, om det skal gå hurtigere, eller man skal have flere lader på de samme ampere. Man har de ampere at gøre godt med, som man nu engang har. Ikke? Så der bliver spurgt, om man kan gå sammen i foreningen, hvor man trækker strømmen fra egen tavle og så ud til egen p-plads. Ja, man ser det i nogle rækkehusbebyggelser, hvor der er, at man kan trække strømmen fra egen eltavle, og man skal have gravet det samme stykke græs og asfalt op, fordi man parkerer også ved siden af hinanden ude på den fælles parkeringsplads. Man kan godt. Jeg har undersøgt det for flere foreninger. Jeg har ikke set nogen foreninger rent faktisk gøre det, for det kommer til at blive for omkostningstungt. Man skal også huske lige at undersøge, om man deler strømmen med sine naboer, inden det kan blive en realitet. For det kan godt være, at I måske kun har 35 ampere til 5 huse i en række, og så vil I alligevel kun kunne få 1 eller 2 ladere, før der ikke er nok strøm. Så det skal i hvert fald undersøge strømforholdene inden. Men man kan godt gøre det. Der bliver spurgt til, hvordan man kan undersøge, hvor strømmen kommer fra, og hvem der kan undersøge det for en. Og ja, jeg kan hjælpe med det, elektrikere kan hjælpe med det, ladeudbyderne kan også hjælpe med det. Ja. Det er offentligt tilgængelig data. I kan også selv ringe til forsyningsselskabet og høre det om det. Ikke? Ja, så der bliver spurgt ind til det her med, at man i virkeligheden godt kan vente med at indhente konkrete tilbud til efter man har gået til generalforsamling. Fordi, som jeg forstår det, så ligegyldigt hvad, så vil det altid være lidt fluffy, før der er nogle konkrete tal, man faktisk kan stemme om. Ikke? Det kunne du godt have ret i. Der er nogle årsager. Jeg gør det på den her måde, når jeg yder rådgivning. Fordi så i rådgivning, hvor undersøgelser, forberedelser og forslag, der vil der være et budgetoverslag og en anbefaling til, hvilke udbyder man eventuelt kunne indhente tilbud fra, når det er. Det er klart, at hvis man ikke har noget rådgivning til det, eller ikke har nogen budgetoverslag, så skal man måske indhente nogle tilbud, inden man går til generalforsamling. Og generelt så kan jeg i hvert fald sige til, når det er, man indhenter tilbud, så skal man være opmærksom på, om de har inkluderet de ampere, som man skal købe. Tit så står der bare, ampere er ude for tilbud, og så skal man så selv tænke sig til, at man faktisk skal betale 40.000 kroner ekstra for noget for de her ampere her. Så det er ikke altid, det står sådan helt klokkeklart. Fordi I skal ikke betale det til udbyderen, I skal betale det til forsyningsselskabet, så det er derfor, de ikke har det med i deres tilbud. Men det er vigtigt, når man præsenterer det for beboerne, ikke? At man har det med. Der bliver spurgt til, hvornår vi ligesom kan hjælpe, og I behøver ikke at have... Det er måske meget fint, at I har dedikeret nogle kræfter og nedsat en arbejdsgruppe. Mere arbejde behøver I ikke at have lavet, før at I kan få rådgivning, og før det giver mening. Der er også nogen, der er nået hertil og ønsker rådgivning, og der er også nogen, der har været igennem det hele, og så har fået stemt ja og fået nogle tilbud, som de ikke vil have alligevel, og så starter de forfra. Så det er egentlig ligegyldigt, hvor jeg er henne, så længe jeg har dedikeret nogle kræfter til det. Er det det? Skal vi sige, at vi har gennemført? Flere spørgsmål? Selv tak.